Hej. Vi vil gerne ændre lidt på vores kanal. Ja, Markus, hvad vil du gerne ændre på vores kanal? At vi måske kunne lave nogle vlogs, eller at vi tester noget eller sådan noget. Ja, det kunne faktisk være meget sådan rigtig sjovt. Og sådan, Du skal snakke højere. Hvis vi fik sådan noget, som vi ikke har smagt før, så kunne vi jo prøve at teste det. Eller det for kunne eksempel, faktisk være meget sjovt. Ja, eller for eksempel her i overmorgen, altså det er fredag i dag, så på søndag, så skal jeg ind i Dinos Lejeland sammen med nogle af mine venner fra min klasse. Så skal jeg bare optage en vlog sammen med dem, så ja, det vil jeg gøre. Ja, det skal I glæde jer til. Ja. Der kommer nye op. Ja, der kommer måske en vlog op på søndag. Ja. Og så der kommer også vlogs op, når vi er på ferie og sådan noget. Ja. Og så måske kommer der sådan noget, hvor vi tester, når vi har fået noget nyt. Og sådan noget, ligesom, ja. For eksempel, ligesom chips eller slikkepinde. Secret. Altså, sådan en slikkepinde. Der er det. Sygt. Man kan Ja. Så sådan noget vil vi teste, og jellybean, altså det er nogle jellybeans, vi vil teste. Så ja. Og vi kommer til at sidde et andet sted henne, end vi plejer. det er Jellybean. Ja. Ja. Så ja. Ja, vi vil bare lige sige, at der kommer nogle i ferien, at der kommer... Ja. I kan bare gå ind og kigge på... Hvornår der kommer nogen. Ja, I kan bare gå ind og kigge. Altså, I skal bare gå ind og kigge. Bare... Følg vores trends. Husk at subscribe, så bliver jeg rigtig glad. Og jeg hedder Sofie. Jeg hedder Markus. Og det var slut for i dag. Vi ses i næste video. Ja, hej. Hej hej. Husk at subscribe os, så bliver vi rigtig glade.